Her har vi så Sissel. Og hun er totalt dam. Kan I alle sammen se det? Og nu kommer hun! Hun er Dambi! Og hun løber efter bolden. Prøvede hun? Og hun prøver at skyde skarpt, men hun rammer hele tiden gangstercyklen. Ikke også, Sissel? Au. Det rammer lige over! Der er bunken, Sissel. Lad være med at spørge mig, hvad hun laver. Og der er så den orange bold, hun kaster med. Hun kan bare ikke ramme. Hvad så, Sissel?